Vi vil gerne præsentere Kongens Have, en historisk have midt i København, som har undergået betydelige ændringer i både stil og betydning siden dens etablering. Og med udgangspunkt i kilder som bøger, relevante hjemmesider, breve og interviews, vil vi undersøge, hvordan havens kulturhistorie har udviklet sig, og hvordan både dens udformning og anvendelse har skiftet gennem årene. Og med det vil vi også udforske, om den måde Slots- og Kulturstyrelsen drifter haven på i dag stemmer overens med, at haven er tiltænkt at være fuldt åben for offentligheden, da styrelsen nogle gange lejer haven ud til private aktiviteter og lukket for offentligheden. Kongens Have har undergået mange forandringer gennem dens mere end 400 års historie, fra anlæggelsen, hvor den var en privat have, til nutiden, hvor den er have for hele København. I 1606 køber Christian den 4. 41 haver uden for den daværende Østervold. Haven anlægges som renæssancehave og bruges af kongen som privathave. Allerede i 1664 bliver de markante lindealléer, som stadig findes i dag, plantet. Midt i 1700-tallet bruger kongen ikke mere slottet som residens, og haven bliver tilgængelig for offentligheden. I første omgang for overklassen, men i 1770 får alle adgang til den vestlige del af haven. I starten af 1800-tallet er den engelske havestil blevet moderne, og haven omlægges med slyngende stier og store træer i græs. De store lindealléer bevares dog. Først i 1900-tallet flytter kongehusets urte- og blomsterproduktion ud af haven, og hele haven kan indtages af de københavnske borgere. Det er stadig den engelske havestil, der præger haven. I slutningen af 1900-tallet er haven temmelig tilgroet, og her blev lavet en større omlægning, hvor den blev ført delvis tilbage til renæssancehaven. De slyngende stier blev lavet til rette linjer. Der blev tyndet ud, så de solitære træer og alléer blev styrket, og der blev anlagt nye haveelementer efter renæssancens haveidéer, men med hensyn til havens ændrede brug. I 2006 havde haven 400 års jubilæum, og der kom stor fokus på havens oprindelse, og derfor udarbejdede Slots- og Ejendomsstyrelsen i 2007 en perspektivplan, som skulle styrke renæssancehavens træk, så haven fremover udvikles yderligere i den retning. I 1649 blev det første kort over Kongens Have udarbejdet, som afslørede haven i en typisk renæssancestil med rette vinkler og kvadratiske sektioner i varierende størrelser. Placeringen af slottet og bygningerne var tilfældigt i forhold til haven, hvilket er karakteristisk for renæssancehaver. I barokhaver forventes det derimod, at der bliver dannet akser ud for bygningernes facader. De to vigtigste tværakser var damegangen og kavalergangen. Syd for damegangen var en køkken- og frugthave, der var essentielt for hoffets køkken og blev anvendt indtil 1909. Selvom haven stadig bærer spor fra dens grundlæggelse i 1600-tallet, blev den i 1820'erne omformet til en engelsk have med grønne plæner, solitære træer, store buske og snoede stier. I sidste halvdel af 1900-tallet blev der dog skabt en ny fortolkning af havens renæssancestil. Denne udformning forsøgte at forene moderne æstetiske idealer med havens historiske karakter. Et eksempel på dette er Rosenhaven, anlagt ved voldgraven som en hyldest til det gamle renæssancemønstre. Som nævnt tidligere var Kongens Have oprindeligt tænkt som en funktionel have i form af et nyttebrug, der kunne generere frugt og grønt til kongen og hoffet. Og her billedet til små drivhus, hvor hoffet kunne dyrke frugt og grønt udenfor. Udover til nyttebrug, så blev Kongens Have brugt som afslapning for kongen og kongens gæster, hvor at kongen kunne tage væk og trække sig fra de royale pligter for en stund. Udover at være et residens, var det også her kongen opholdt sig med gæster og afholdt begivenhedsrige arrangementer. Så opførselen af Rosenborg Slot og Kongens Have blev også et symbol på Christian den 4's magt og rigdom. Dagen i dag er haven ikke lukket kun til royalbrug, men haveanlægget er åben for offentligheden, og det er et grønt underhold for mange af byens borgere, samt et samlingssted for større grupperinger. Og det er et rekreativt brug, der er en prioritet for Slots- og Kulturstyrelsen at bevare og udvikle for at tiltrække flere besøgende. Og udover dagligdagsaktiviteterne med borgere, der nyder det rekreative område, så inviterer Slots- og Kulturstyrelsen til, at private aktører kan afholde arrangementer af kulturel karakter, mod at de besøgende betaler en entré. Og det gør, at haven under de her arrangementer er lukket for offentligheden. Og haven er også en del af Danmarkshistorien som en attraktion for turister. Driften af Kongens Have står Slots- og Kulturstyrelsen for. Tilbage i 90'erne begyndte de at udlicitere arbejdet. I dag er det Kåre Anlægsgartneri, som i samarbejde med Slots- og Kulturstyrelsen står for driften af Kongens Have.
Slots- og Kulturstyrelsens egne folk står for vedligeholdelsen af det 250 meter lange stavlebed, bælplanterne i parken, frugttræerne samt prydtræerne. Groft sagt så står de for det finere eller det mere elegante arbejde og formudklipning. Til de her processer har de 2-4 ansatte gående til daglig, 2 fastansatte svende, 1 lærling, der er i Kongens Have på deltid, samt en flexjobber. Det udliciterede arbejde omfatter resten af havens elementer. Det er blandt andet hækklipning, græspleje, voldgravspleje og pleje og vedligeholdelse af faste og løse belægninger. En gang i efteråret og en gang i foråret bliver der foretaget en omfattende græsplejeplan samt en pleje af slotsgrusstierne. Kongens Have har ca. 3 millioner besøgende årligt, og grundet den høje trafik har Kåre Anlægsgartneri fået til opgave at opføre nye chausistensbelægninger hovedsageligt ved ind- og udgangene, men også under alle bænke for at undgå slitage. Diskussion. Vores undersøgelsesstyrke ligger i det brede kildegrundlag, hvor vi har kombineret historiske kilder som havebøger og gamle kort over haven med et interview, breve og relevante hjemmesider. Denne tilgang har givet os en nuanceret forståelse af Kongens Have, både som kulturarv og som moderne byrum. En svaghed ved undersøgelsen er den potentielle mangel på flere kilder, fordi der er brugt kvalitativ undersøgelse over kvantitativ, samt en bredere inddragelse af forskellige artikler, hvilket kunne have tilføjet yderligere perspektiver. Konklusion. Kongens Have har gennemgået betydelige forandringer i udformning og brug, hvilket afspejler tidens skiftende kulturhistorie. Selvom haven er blevet omformet til en romantisk stil, er flere oprindelige træk bevaret, hvilket understreger en bevidst indsats for at fastholde dens kulturhistorie. Haven er gået fra at være et kongeligt anlæg til et folkeligt rekreativt område. Den aktuelle praksis med udlejning til private arrangementer skaber en udfordring med at balancere bevarelsen af havens offentlige formål og behovet for finansiering. Det rejser spørgsmål om, hvordan vi bedst sikrer kulturarven i historiske anlæg som Kongens Have fremover.